vi til lørdagstræning på Fredericia Løbeklub. Det blæser meget i dag. Nu vil vi prøve at løbe med BM-holdet og se hvad de laver. De laver måske en del BM om. Det er herude på Fredericia Løbeklub for at se de nye lokaler siden af Jazzer Park. Hej Berit. Hej Jørgen. Hvorfor skal du ikke med ud og løbe? Finde der kontat. Nå, så vi er ikke gode nok i dag? Nej, Nå. kan godt selv. Okay. Vi glæder os til at komme hjem på kaffe så. Ja, så laver vi kaffe. Her er vores dejlige klubhus. Hold i dag. Ja. Nå, der kommer nogen ud nu. Nu klokken er kun 2 minutter over. Det er en blandet alle entræning i dag, så det bliver lidt forskelligt. Kolonneløb, intervalløb, lidt leje, lidt styrketræning, lidt sport, stability, alt muligt. Godt på varmen. Så vi starter med at løbe lidt opvarmning, og så ser vi, hvad der sker. Vi følger bare efter mig. Smil! Smil! Det ser godt ud. Så er vi i gang. Så løber vi baglæns. Heroppe på toppen af bakken kan vi se minibyen. Fredericia Miniby. Så kommer klubbens ældste medlem, Flemming. Frisk. Det blæser i dag. Nej, vi skal have lidt kolonneløb. Vi laver lige 2 grupper. Har det kolonneløb?
bagerste mand overhælder hele flokken. Så er vi nede på Centersbanen ved Allé-skolen. En 300 meters bane. Vi skal lave en øvelse hernede også. Det ser godt ud, Flemming. Det vi gør. Gør vi det? Ja. I stedet for at løfte arme og ben, så bøjer vi armene. Hvis vi har armstrækninger. Der blev sagt 40. Det er sjældent set, at en hval er kommet så langt ind på land. Det ser flot ud, Kim. Så holder vi lige spændingen op, så vi har spændt ballerne, og så strækker vi højre ben. Ja, det kører bedre så til sommer, men kun med singlet. Den er rigtig god på baglåret og ballen, det kan I sikkert mærke. Så kommer løberne over til Masby fodboldpark efter at have løbet 900 meter interval. Nu er de lidt trætte, og det her det er bare en transporttur over, hvor vi skal til at i gang med noget nyt igen. Så de kommer helt op på tomme bakken. Igen har vi Flemming, klubbens ældste medlem. Han er fin med hele vejen rundt. Det er flot, Flemming. Yes. Så er vi inde i Masby Legepark. Der er lidt tomt på den her tid af året. Mangler lige en. Eller nogen. Har vi stød på panden? Ja, Ja. må jeg sige. Det er godt. Hej så! Knap vi så igen.
Det er kongens efterfølger. Mange gode ting. Det ser godt ud. Sådan. Så er jeg med igen. Kom så da. Super. Blæser. Det er sejt. Det er sejt det der. Der kommer jeg sgu ikke over. Skal man have handskerne af i hvert fald. Det er sejt. Rigtig sejt. Du kan ikke komme. Der skal du have ben. Sådan, Kim. Sådan. Det er godt. Super. Han er jo tosset, ham Kim. Så er det helt herovre. Vi kommer ud, yes. Tabte vi det halve hold. Det er igen Rudi, han er henne og drikke kaffe. Vi mangler Kim, han sidder fast inde i hullet. Skal du have en hånd, Kim? Jeg synes det går langsomt det der, Søgaard. Han sidder fast inde i hullet. Han kommer ud på ryggen. Jeg kan ikke overgive dig. Jeg kan ikke komme ud af hullet. Det var den løbejagt, den er helt mobeskidt. Sådan, Kim. Hvordan kunne I andre komme så hurtigt? Det kunne jeg jo så heller ikke, så tilbage ved dig. Nå. Vi må videre. Så er vi færdige for i dag. Folk de kommer hjem i små grupper. Det var en super god træning. Det var en god træning i dag. Nej. Kom så, Rudi. Lige sidste stykke. Ja, det ser godt ud. Sådan. Det er fordi jeg er natur, der siger, under træningen skal man slappe af. Nu vil jeg aldrig, hvad der kommer på et lortet bort i dag. Kom så, Sviske! Og sådan er det faldt så.